Det ved jeg faktisk ikke om. Beskriv dig selv med et dyr. Jeg er en kamelgiffel. Kanel, ja. Yndlings Martin Høsted joke. Altså, ja. Men dem alle sammen. Jeg kan ikke selv gøre for det. Mine damer og herrer. De er meget lidt på virkelig, det ved jeg godt, men jeg har rødt dem altså ikke. Er du sindssygt blevet gode til det? Ja! Den sidste i aften, han hedder Nikolaj Wulff! Hej! Hej! Jamen, jeg hedder Nikolaj. Og jeg har fundet ud af, at man skal lytte rigtig godt efter, hvis ens bøsseven inviterer til poolparty. Ej, det er altså ikke den bedste fest, at drikke sådan en kæppe i øde til. Det er altså... Ja, der var mange overraskelser den aften. Det var ikke det eneste, der kom bag på mig. Det... Når jeg er ude og score piger, og det er tit, så gør jeg det, at jeg tager mit fine tøj på, ligesom jeg gjorde i aften. Hold da kæft. Og så tager jeg ned i byen, og så stiller jeg mig ved et busstoppested, fordi det er det eneste sted, der bliver lukket ind. Og der står jeg så og venter lidt på, at der kommer en sød pige. Og så når man gør det, så lister jeg den her på en bag. Og så prikker jeg hende på linden sådan her. Ofte linje. Og så visker jeg hende lige i øret, det er ikke mine fingre, næh. Jeg er jo single, og jeg går stadig i gymnasiet. Det går sgu egentlig meget godt. Jeg har været til eksamen i seksuel undervisning forleden. Gik fint, fik 12 i mundtlig. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil med mit liv efter gymnasiet. Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan godt finde på at starte en tatovørforretning. Jeg kan ikke finde ud af tegn, så jeg regner med, at jeg skal sidde i marketingafdelingen. Og bare udelukkende for, at jeg skal kunne lave et reklameslogan til en reklamekampagne, vi skal lave. Så kan vi nemlig reklamere med KØB EN TATOO! Tak her. Nu vi snakker reklamer, så har I hørt, at Arle de har lanceret en ny drikkejoghurt. Det der er specielt ved den her... klap. Det der er specielt ved den her drikkejoghurt, det er, at de har puttet en litchi-frugt i. Så derfor reklamerer de med Arla Yuki Yala. Nu med et afrikansk touch. Lad være med det. Det giver jo ingen mening. Det er fucking dumt. Jeg putter sgu da heller ikke et stykke falafel ned i min yoghurt og kalder den Arla Yuki Waller. Det er ingen mening. En af mine venners muslimske mor laver verdens bedste falafel. Altså, den er god. Jeg har flere gange spurgt hende om opskriften, men den må vi ikke løbe sløret for. Jeg har lagt mærke til, at swag er meget ligesom AIDS. Men det er kun jer, der kan have det. Jeg fortalte den her joke til et andet show, jeg lavede på et tidspunkt. Og så kom der en sort fyr op til mig efter showet og sagde: "Hvad fanden snakker du om, din racist?" Altså, rolig, rolig, slap nu af for satan. Skal vi ikke lige sætte os ned og diskutere den over en banan? Og så løb jeg. Det skulle jeg ikke gøre. For han var hurtigere end mig. Jeg var på den kinesiske restaurant her forleden. Jeg bestilte to burgere. Ja, der blev kigget lidt skævt på mig. Min mor, hun har altid sagt, at det er enormt vigtigt at sætte pris på de små ting i livet. Så det jeg gør nogle gange, da jeg lige tager en sprittusch og skriver 29,95 i panden på en dværg. Jeg har læst. Ja, det er skørt, ikke? Vi hygger. Det er... Jeg har læst, at chancen for jordskælv i Danmark er fordoblet. Ej, jeg har rystet. Det er...
LOL. Jeg har fundet ud af, at det er fastelavn. Så derfor holder jeg kæmpe fastelavnsfest. Det gør jeg hvert år. Og det der er ved den her fastelavnsfest, det er, at det giver mig anledning til at klæde ud til noget helt vildt fjollet. Altså noget helt skørt. Så det, jeg har tænkt mig at gøre i år, det er at klæde ud som en peanut. Ja. For så når folk kommer til min fest, så kan de pege på mig og sige, ha, må lige at se, Nicolaj har et fjollet kostyme på, det er da ham i en nødskal. Jeg mistænker min dør for at være økologisk. Jeg har opdaget, at den har en nøglehulsmærke. Ja, yeah, jeg fik et kædebrev på Facebook her for noget. Det er fucking noget. Det er aldrig et af de der gode, et af de der glade kædebrev, jeg får. Det er sådan noget lidt. For der står, Life bliver mobbet. Life har ikke nogen venner. Life overvejer selvmord. Nu er Life død. Life blev kørt over en bus. Hvis du ikke deler det her med mindst 10 venner, og viser, at du er imod mobbing, så dør du selv. Hold nu op! Det sker jo ikke, altså. Jeg har ikke 10 venner. En af mine få venner, han lavede et Facebook-check-in her forleden. Hvor der stod, Carsten er her, Grand Canyon. Og til det, der havde han skrevet, jeg overgår ikke mit liv mere. Jeg overvejer selvmord. Hvad skal jeg gøre? Og så prikkede jeg til ham. Det var det, hvad jeg havde til jer. Tusind tak skal I have. I har været så søde, Aalborg. Tusind tak skal I have. Jeg hedder Nicolaj Wulff. Ha' det godt. Nicolaj!